som er og hvis det regnvejr, som man ser her. Det er en kamp. Stefan. Hvad er det, vi gør lige? Kom op, tag på lige nu da. Hold op. Hey, det er i Danmark, det her skydbrud. Hvor er der væk, der? Så man ikke har en måde i lort, for det er ikke rundt i sin herre. Så er det fandme derfra en helvede til mig. Jeg er beklemt på bedst, på bedst til mig. Når det bare kommer står i en helt anden ret. Det er om at lige finde en mængde stå bagved. Fordi så bliver man altså bare våd. Men det gode ved det er, det er jo ikke ret ved. Det er jo ikke så koldt. Ja, der er ikke de her 25 grader. Thank you.
Men på, det er der. Jeg lige er over at smække ind. Det er nogen, der bliver med en farve, en grov farve. Jeg skal bare lige om og se, om jeg har glemt at tage noget ind, eller der var noget, der skal justeres her ovenfor, men det er der ikke. Det er godt på. Det er godt på bag.